Ja, så velkommen til tredje del. Og vi starter lige med en bil, der kører forbi. Åh, oh, hvad er det? Okay. Det ser så ud til, at vi skal lige låne den bil her af jer. Mange tak. Det samme, når man går ind, så trykker man altså også på firkanten. Man skal ikke tage sig af radioen. De snakker om alle mulige tosser, for at sige det rent ud. De får klar hele tiden med hvad man har lavet, og hvad der er sket, og alt det der. Men som I kan se, så bevæger man sig ikke piltasterne, men joysticket, kalder vi den. Både højre og venstre, så kører den også lidt fremad. Ja, vi kan jo lige prøve at bremse her. Og når man trykker på kryds, så kommer man op til maskinkanonen, som er en kaliber 50, vil jeg så sige. Ja, det er det faktisk. Undskyld, den er faktisk også rigtig god at bruge. Men lad os køre stille og roligt derudad. Og ja, så kan vi også sige velkommen til vores lille turguide, kan man vel sige. Hvor vi så kører igennem skovplantagen. Derfor for det meste er det skov. Og ned til venstre, der kan I så se noget. En sø. En lake, kan vi kalde det. Der er også en dags med dig, lille blå bil, som er det gode. Og jeg tror faktisk, vi kører op her. Den her vej. Og bremser lige lidt. Oh, og der var lige en ond der. Så han skal lige have pløttet. Ja, I må meget undskylde i YouTube, hvis I, har noget mod dyr. Men spillet handler om at sørge for hele tiden at finde føde. Og sørge for hele tiden at få liv og sådan noget. Så I må meget undskylde derude af. Jeg ved. Og det var ikke særlig godt det vi fik der. Vi får så simpelthen. Jeg tror faktisk. At vi må bruge. Det var ikke særlig godt, det der. Og der var jeg så desværre nødt til at bruge flere skud på personen der. Ja, det er lidt rebelsk. Eller hvad man kan sige. Især når man lever sig op med liv og så videre. Så sørg for at holde trekanten inde. Og I må meget undskylde derude, at der blev råbt og skræddet. Men i spillet, der er det så det man kan kalde
heavy aktivitet. Ja. Så det må I meget undskylde ud. Så der må I lige bruge lidt tid. Nå. Jeg ved ikke lige, hvad den klovn han lavede der. Men som I kan se, så har vi så søen herude. Eller, ja, søen liggen. Liggen. Har vi. Og ja, jeg ved ikke lige, hvad der sker lige der. Igen! Hvor er det irriterende. Det er ligesom om, de har taget lidt mere overhånd efterhånden. De røde her. Som vi kalder onde. Også, det var ikke så pænt af dig. Ja. I må meget undskylde, der lige var nogle ting, der var i vejen, men sådan er det. Jeg tror, vi kører op til venstre. Og nu skal jeg huske, hvordan det er, når man kommer ud. Åh oh, ja, det vil jeg holde firkantet ind, ja. Men I kan så se lækken, eller det man nu end kalder søen. Og jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men pyt nu med det. Det har jeg heller ikke så meget tid til. Ja. Det er jo sådan, at man skal jo både have det ene og det andet her. Som I kan se, så er bjergene jo rigtig smukke. Som I kan se. Flot. Stenbjerg, eller isbjerg, kan man vel kalde det. Og ja. Og jeg tror faktisk, der er noget diamant her. Så vi skal lige se, hvad det er for en stabajs. Nej. Den lå så sørme bag os. Så lad os se, hvad den har. Og der fik vi lige så lidt over 5.000 kroner. Kan man vel sige. I spillet. Men lad os køre lidt videre. Jeg tror, vi skal væk herfra. Au. Ej, og der fik vi lige så blevet sprunget luften af bilerne. Det var lidt ærgerligt. Men sådan er det ikke engang imellem, jo. Ja, der er jo meget at vise. Så det bliver i hvert fald til nogle en imellem lidt lange videoer, og en imellem lidt korte videoer. Ja. Som I kan se her, så står der Karaj. Og vi kom så lige direkte til en bil der, men vi skal først have en lille blomst.
Og der var så lige noget, vi kunne bruge der. Der var så lige en 3 bandager og nogle manitas. Og jeg tror faktisk, at den er her. Oh, hvad er det? Og der fik den ene så en granat i pæren. Og han fik så også en granat i pæren. Ups! Og jeg tror, vi skal væk fra en granatkaster. En granatspreder. Og nu skal jeg lige have fundet ud af, hvor den skider, ikke han er henne. Jeg har en lidt på den. Som I sikkert kan høre, så er der meget høje eksplosioner. Hvad jeg elsker. Skal jeg lige se på det, der skider, kan han befinde sig. Der. Og så kan jeg vise jer artillerigranatkasteren. Som I kan se her, så har vi så artillerigranatkasteren. Derovre har vi så huset, og derovre hvor vi var før. Trykker man på L2, så kan man så sigte sig ind på de forskellige pladser. Man kan max sigte op til mellem 1,5 og op til 210 stykker højst. Det kommer så an på, hvor langt det er. Men lad os prøve at lave et lille forsøg. Som I kan se, så når bjergene er højere, så kan man så selvfølgelig skyde højere. Vi prøver at lave et lille skydeøvelse her, og så kan I se, hvordan det ligner. Granaten bliver placeret og bliver sprunget efter. Og det ser ud som om, jo, den ramte. Som I kan se, så er det jo klostrum. Granatkaster. Og vi ved jo, som I kan se høre, så det er så granatkasteren. Eller ja, jeg ved ikke lige, hvad det kalder den. En aflang rør med granater. Ja. Og der kan I så se, så har vi buer, pil og granat, missil og så videre, så videre, så videre. Der har vi så granatpilen her. Vi prøver at fyre en af for sjov her. Jeg er ikke sikker på, om den ramte, men jeg kan selvfølgelig ikke se eksplosionen. Det er så det. Men ja. Oh. Det lød som om, der var et andet en, der skød. Og ja, det var ikke så meget undskyld. Der lige var nødt til at være en eksplosion der. Med bilen der. Så sådan er det. Er spillet.
Der er flere steder, hvor der er granatlaunches. Ja, granatlaunches, der var den. Og så videre, og så videre. Jeg tror faktisk, vi lige... kan prøve at se på ham der, hvis vi kan. Hvis vi kan, hvis vi kan, hvis vi skal komme op foran ham. Nej, kan vi nok ikke. Væk. Vi lavede bare lige en sjov øvelse der. Ups. Og den røg lige... Det er jo også kun sjovt, vi laver her. Ja, selvfølgelig må man ikke dræbe civile, men jeg synes bare lige, at I skulle se, hvor langt den kunne rumme. Ja, indimellem så skal man altså bruge rimelig mange skud. Og så har vi de der fire hjulet. Jeg tror lige, vi skal finde ud af, hvor vi skal hen. Og jeg tror faktisk, vi skal en tur. På en lidt længere tur, så vi alle sammen kan se lidt, hvad der er hvad og hvad der er det ene og det andet. Så vi tager en lille tur, så vi bakker, og hvis der kommer nogen onde, så kører vi bare forbi dem. Som I kan se, så er der næsten 2500 meter, det vil sige 2,5 km. Ja. Og så slår vi lige så det der rejsefidusen til. Og så kan I se, vi kører lige så hurtigt som den. Han er lidt... jeg tror, han er drukket, hvis jeg må sige min ærlige mening. Ja. Så vi kører til højre op ad en sti. Og de, for det meste er det så grusveje, vi kører op ad. Og der var vi så heldige, at jeg ikke smadrede ind i dem, så vi blev skudt. Og så er der som så en eller anden bums foran, som vi var nødt til at springe. Han der er her. Han skal lige have hentet. Åh, rolig, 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 rolig. Det er bare mig. Det er bare mig. Sådan der. Ja. Så tror jeg, vi lige skal have en anden sniper. Hvis jeg må være helt ærlig. Og jeg tror, vi tager en... Silent Sniper. Jeg skal lige se, hvad det var for en sniper, vi havde sidste gang. Det var også den, der gav særlig meget skud. Så jeg tror, vi vælger... en god, stor silent sniper. Så kan I se her, hvordan den så ser ud.
Men lad os køre videre. Vi skal så lige ud gennem det mørke terræn. Der er selvfølgelig skygge, som vi kan se. Og der kom lige så en bil, som vi må køre derudenom. Ja. Jeg ved heller ikke, hvad den gås hun lige lavede der, men hun var i hvert fald ikke særlig klog. Vi mangler så 1,5 kilometer. Og der har vi så en af de der igen. Men den får vi slet ikke brug for, fordi det har vi jo ordnet med ham den anden. Haha, det var lige før, der var et ordentligt harmonika samtidig der. Jeg kan godt lide selve udgivelsen af Far Cry. Jeg synes, det er en fed oplevelse. Jeg skal sige, hovsa, undskyld, der kører vi så lige en bropæl. Men der kan også godt være nogle steder, der ikke er helt optimale. Jeg har oplevet et par gange, hvor den har frosset af selve spillet. Og der var jeg lige nødt til at bruge et par granater, som de fjolser var i vejen. De prøver jeg nemlig at erobre baserne igen. Og vi mangler cirka 1 kilometer penge. Og når vi har kørt det hen, ja, så vil jeg i hvert fald sige, at vi skal lave en fjerde video. Fordi jeg laver så mange videoer, er for at respektere både YouTube, alle jer YouTuber, alle jer Far Cry's, alle jer Destiny's, og alle jeres og alle jer GTA Online'ers. Ej, det var ikke særlig godt af dig der. Du løb faktisk lige inden for en inden for vores kørsel. Au for! Ja, undskyld at sige det. Helvede! Fanden har I gang i, mand? Hvor dumme. Og derfor får de den der i stedet for. Og jeg vil faktisk sige tak til alle jer derude, der ser mine videoer. Jeg synes, det er smadderfedt, at I gør det. Jeg har så selvfølgelig også set alle jeres andres videoer. Men nu er I så kommet hertil. Hvor vi skal lige lave en lille overnatning, kan man vel kalde det. Og det gør vi ved at komme op her, kan jeg se. Så lad os lave en fjerdedel. Hvor vi så når vi så vågner op, så kan vi køre lidt videre, og så kan I se på de forskellige slags der er der. Så vil jeg prøve så godt at beskrive tingene, som de er. Vi ses lige om lidt igen. Hej hej.